Jeg skal have lavet nogle partfiler og en samlingstegning ud fra min skeletpart her. Jeg går lige op i mit master view, så jeg får grå parter. Og så går jeg ind under manage og vælger make part. Og så vælger jeg min første solid body. Det bliver så min bund. Den navngiver jeg så bund, og den opretter en partfil på baggrund af min standard skabelon og lægger den i det der bibliotek. Den placerer den så også i en assembly, som er navngivet assembly. Det kan jeg lige omdøbe til beltcover eksempelvis. Og den ligger i samme bibliotek. Så kan jeg vælge, hvilke sketch jeg vil have med. I det her tilfælde kun sketch 1. Og hvilke parametre jeg ønsker overført. Og der ønsker jeg alle overført. Så får jeg adgang til de parametre ude på den her partfil. Det siger jeg apply til. Og så får jeg oprettet sådan en samlingstegning her, hvor min bund den ligger i. Så jeg går tilbage i min skeletpart her, og laver en ny partfil, som er min pakning. Og husker lige at tage min sketch med, og mine parametre med. Og siger apply til det. Jamen, så bliver den placeret i min samlingstegning. Og til sidst laver jeg lige min front. Og siger også okay til det. Og jeg skal lige have sketch med, og parametre. Sådan. Så har jeg fået lavet sådan en samlingstegning her, som reagerer i forhold til min skeletpart her, hvis jeg eventuelt ændrer længden her, og lige siger update. Og så følger min samlingstegning med. Og jeg behøver ikke bruge nogen constraints, fordi alle parter ligger i 0,0, og så er de grounded. Så den kan selvfølgelig ikke bevæge sig. Nu laver jeg lige et par design views herinde, så jeg kan følge med i, hvad der sker. Jeg laver lige et new, som jeg kan kalde clear. Og så går jeg lige op og vælger nogle farver. Og til min front, den laver jeg clear. Clear light. Og min bund laver jeg også clear rød. Den er så dark red, underlig nok. Sådan der, så kan jeg lidt bedre se, hvad der foregår. Og det gemmer jeg lige i det design view. Og min samlingstegning. Og det er egentlig også først nu, min part der rigtig bliver oprettet og gemt, når jeg lige trykker save ind i min samlingstegning. Så går jeg lige tilbage her og skaber endnu et view, og det kan jeg kalde half. Og der går jeg så lige i view og finder et plan. Og siger half section. Og siger okay til det. Og så trykker jeg lige save. Så har jeg sådan lidt forskellige view, jeg kan kigge på her.